Jeg vil gerne vide, hvorfor du har 18,5% fravær fra alle møderne. I hvad? Du har 18,5% fravær fra dit byråds- og udvalgsarbejde. Hvorfor har du det? Nå, men det var nok fordi, jeg faldt ned af en stige. Og så har jeg haft lungebetændelse, det har jeg også, og i realiteten skulle jeg være derhjemme. Ja, men hvis du nu havde været gymnasieelev, så skulle du op i fuld pensum jo. Ja, det skulle jeg. Men nu har jeg siddet i politik i så mange år, så det går nok. Og der kommer jo en anden i stedet for mig som suppleant for mig. Jo, men det er jo dig, folk har stemt på. Ja, det er rigtigt. Så du er ikke dårlig samvittighed over for vælgerne for, at du ikke passer dit arbejde? Jo, jeg passer det arbejde, jeg kan. Men hvis andre folk var væk næsten 20% af tiden, tror du så, de ville beholde deres arbejde, hvis det var en almindelig arbejdsplads? Men jeg ved ikke, hvor du har 20% fra, fordi jeg har været væk 3 gange. Er det 20%? 18,5%. Du har været væk fra 3 udvalgsmøder og fra 2 byrådsmøder i 2010. Ja, det er rigtigt. Så har du også 18,5% fravær. Nå, det kan godt være, men det er jeg ikke flov over. Du er ikke flov over, at nogen vil mene, at du ikke passer dit arbejde? Nej, det er jeg ikke, fordi jeg passer mit arbejde. Så er du inde i sagerne? Ja, det er jeg. Vil du tage en test? Vil du op i fuld pensum? Vi har et lille spørgeskema-test her. Ja, men altså, jeg skal ikke være en flødebold eller noget, så hvis nu skal jeg ud i rygen til. Så du vil ikke stå til ansvar over for vælgerne og bevise, at du er inde i sagerne? Det vil jeg gerne. Nu har jeg været valgt som borgmester i 26 år inden det her. Så jeg ved, at borgerne de tror på mig. Og hvis man ikke har lov til at være syg og være væk, det har man jo også ude på en almindelig arbejdsplads. Men vel ikke i 20% af tilfældet? Jamen, det er 3 gange, vi snakker om, ikke? Nej, vi snakker om 5 gange. Ja, men det er inden for den samme måned, at du snakker om nu. Det er 18,5% af dit arbejde, du ikke har passet. Ja, det er rigtigt. Og det har jeg gjort på grund af, at jeg var faldet ned af en stige. God bedring. Så skal du ikke. Og det er godt om